Steiner. Mange variationer var mulige. Store bryster. Det var i 1995. En smuk datter, din kok har. Hun var en stor pige. Hun var 17 år. Hun indtager en stilling på knæ på sengen. En slags venteposition. Jeg tager kokkens datter, når jeg vil. Det er min ret. Trænger ind i hende bagfra. Holder hendes bryster. Hun har en vidunderlig kusse. Jeg mærker efter, om hendes kusse er våd. Det er den. Hun er klar, og jeg kan tage hende uden forspil. Jeg tog hendes hånd under vandet og førte den ned til min stive pik. Og stak det ind i hende. Jeg tog hende om skulderen og førte hende ind i badeværelset. Der holdt jeg hende ind mod væggen. Hun spredte benene, og jeg trængte ind i hende. Jeg stak to fingre ind i den varme åbning.